God aften alle sammen. Jeg ved ikke, om I kan høre mig for håndboldfansene, men... ja, det, jeg kan svagt fornemme, at der er en eller anden form for sportslig aktivitet, som nogle folk kræver, der skal ske. Jamen, det kommer ikke. Det kommer sgu ikke, håndbolden, mine damer og herrer. Det vil jeg faktisk ikke beklage, for jeg synes, at vi har noget, der er meget, meget, meget mere interessant her på Skanderborg. Ja, I kan græde alt, hvad I vil. Men jeg ved også, der er nogle andre mennesker. Er der nogen, der ikke ser håndbold? Åh, men det var godt, mine damer og herrer. Fordi... Jeg skal byde jer rigtig hjertelig velkommen til min blå time, som ikke er helt en time, men dog trods alt en lille smule blå. Og vi er jo et talkshow, vi er jo i fjernsynet, og til et hvert talkshow, så hører der, mine damer og herrer, et talkshow-orkester. Og i den her anledning, der har jeg været så hjertens heldig at få besøg af en world tour, mine damer og herrer. Så jeg vil gerne have, at I giver en kæmpe stor hånd til Kalle Mathisens world tour! Og han er altså manden, der er så world tour, at han har sprunget trafikkøen til Skanderborg over. Det skal man altså lede længe efter mennesker, som har lyst til at gøre. Men, om ikke andet, så er han her. Ja, og så tror jeg, at vi er kommet dertil, hvor vi skal bede om lidt hjælp for dem, som ikke skal se håndbold, mine damer og herrer. Så det er jeg også glad for. Og nu kommer der en meget... Jeg er ikke helt sikker på, at jeg skal kønsbestemme herfra, selvom jeg har briller på. Men der er trods alt et fremtrædende element i publikum, som træder frem her. Og der bliver, mine damer og herrer, overhovedet ikke vist håndbold her på den her scene. Så er det sagt, så kan man defilere videre, se det på sin telefon, gøre noget andet. Men der kommer ikke til at være svedige mænd, der løber rundt efter en bold med harpiks på. Sådan er det. Til gengæld, mine damer og herrer, så skal jeg byde rigtig hjertelig velkommen til den her aftens gæst, som er dansker og bluesmusiker. Og er der nogen her, der kan lide The Blues? Er der nogen her, der kan lide The Blues, mine damer og herrer? Fantastisk. Tag rigtig godt imod en af de bedste herhjemmefra, Mike Andersen. Tag rigtig godt imod ham. Hej Mike. Hej. Og rigtig hjertelig velkommen til fjernsynsscenen. Tak. Og nu skal jeg jo spørge. Umiddelbart, så ligner du jo ikke en bluesmusiker. Nej. Heller ikke en håndboldspiller. Nej, det gør du. Jo, du kunne faktisk godt være en håndboldspiller. Ja, du er en flot mand. Tak. Ja, lige måde. Bevares. Jeg tænker, hvis man er bluesmusiker, så er man vel blind og nære? Ja, det er der nogen, der er. Og vokset op i sydstaternes Amerika? Præcis. Er du det? Nej. Jeg er en tynd hvid dreng fra Røde Kro i Sønderjylland. Er der nogen fra Sønderjylland her? Moin. Nå. Og der tænker jeg så, hvor mange i Røde Kro i Sønderjylland spillede The Blues? Det var begrænset. Det var begrænset. Det var bestemt begrænset. Men jeg faldt i gryden, og hvorfor ved jeg faktisk ikke. Og jeg ved, du vil spørge nu, hvorfor. Men jeg har aldrig kommet med et godt svar på det. På hvorfor du begyndte at spille blues? Ja. Hvad var det første blues, du hørte, hvor du tænkte, det wow? Det første, jeg hørte, var B.B. King og Ray Charles. Og så var jeg fuldstændig solgt. Det var som om, det var meget mere svedigt, det var meget mere ægte, end det jeg var vant til at høre. Og hvad årstal taler vi her? Ja, det ved jeg ikke. Jeg er vel 11-12 år, og jeg er 77. Ja, men det er jo et prægtigt år. Og nu sidder vi jo her, to middelalderne mænd, ganske jævnaldrende. Og der tænker jeg... Hvad hørte de andre på den tid? Altså, var det noget med... Altså, jeg husker sådan noget, når man til klassefest, så var der nogen, der havde et bånd med. Ja, det hed det dengang. Ja, kassettebånd. Og så satte man noget på, og så var det Belinda Carlisle, eller det kunne også godt være Wham. Eller Wham, for den sags skyld. Og de hårde hørte Anthrax. Du hørte Anthrax? Nej, det gjorde de hårde. Det gjorde de, at de kørte knallert, ja. Og var 16. Ja. Og der tænker jeg så, hvordan overhovedet havde de der... Skal vi spille noget håndbold? Ja, nu er det spændende.
Nu står Bjørnebanden her foran. Og ser ud som om, at de har en fantastisk. Og så står der en med det danske flag malet. Du var også. Ja, det er jeg, men jeg synes da også, jeg nyder synet af de her tre flækkede hotdogs, der står foran og siger håndbold. Det siger, og drikker øl, og prøver at se bredskuldret ud. I kommer ikke til at se håndbold her, drenge? Nej. Det kommer simpelthen ikke til at ske. Og det er måske virkeligheden, Mike, at... ja. Tusind tak. Det er lidt ja, som at være på Crazy Daisy, ikke? Ja, det er lidt som at være på Crazy Daisy her, men det er jo også, også selvfølgelig i Skanderborg på mangt en god og behagelig måde. Og selvfølgelig er man da også ked af, at man ikke kan se håndbold, eller det er jeg faktisk ikke. Jeg er meget mere interesseret i at høre, hvad du har at sige. Og du skal jo rent faktisk spille her på Skanderborg Festivalen på Bluesen. Præcis. Og hvornår kommer det til at foregå? I morgen, 8:45. 20:45. 20:45. Og du er også pladedebutant, altså med din egen soloplade fra i år? Ja, det kan man sige. Altså, det er både og. Altså, det jeg har haft et orkester i mange år, og det har jeg lavet tre plader med. Og så har jeg lavet en plade sådan helt i mit eget navn her for nylig. Men det følger sådan set samme stil, vil jeg sige. Og den plade, den er jo på alle mulige måder blevet godtaget af rigtig, rigtig mange... Lad os bare kalde det danske blueskulturer, som også mener, at nu er du trådt ind, og så har du skabt en helt... Og for noget andet, så har du også åbnet ørerne for bluesmusikken til et publikum, som måske om man ikke vil. Altså, der er jo nogle forskellige indflydelser i popmusikken i dag, popkulturelle, som er meget, meget præget af det her bluesmusik. Er det god timing, eller var det bare... eller hvad? Måske. Jeg tror måske det der, hvis man skal snakke om god timing og popmusik, så kan det have noget at gøre med den her soulbølge, der var med Amy Winehouse og Duffy. Og lige så forelsket, som jeg var i bluesmusik, da jeg var af en eller anden mærkelig grund 12 år i Sønderjylland, til jeg var omkring 20. Lige så forelsket blev jeg i soulmusik. Så min musik ligger sådan i grænselandet mellem soul og blues. Og jeg tror der måske nok, at det soulboom, der har været, har hjulpet mig. Helt klart. Men man kan sige, at jeg måske, der er også nogle, hvad skal vi sige, bluespurister, som måske synes, jeg har forladt den traditionelle lidt. Det mener jeg ikke selv, men altså, det er klart det spændingsfelt mellem soul og blues, at min musik bevæger sig. Det er jeg i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig glad for, at du fik lov til at gøre. Og jeg synes da, at det passer glimrende ind i min opfattelse af, hvad blues er. Det synes jeg også. Så jeg synes da bare, skal vi ikke fatte de her guitar, og så spille noget bluesmusik? Så spille højere end håndboldfansene. Lad os spille lidt blues, der er højere end håndboldfansene. Og så skal jeg lige, mine damer og herrer, gøre opmærksom på, at jeg får at vide i min øresnegl, at der kommer håndbold bagefter. Jeg skal nok bede om noget mere. Min egen guitar nede i mine kasser, som man siger. Mine damer og herrer, Mike Andersen her på fjernsynsscenen. Første aften på Skanderborg 2012. Er I klar til at mærke det blues? Wow! You don't lose your good thing now. Yeah. You done lost your good thing now. The way I used to love you, baby. Amen. Yeah, baby. Honey, that's the way that I hate you now. You used to say that you love me. You don't change your mind. Oh, you used to say that you love me.
gonna change your mind. Oh, but I don't blame you, baby, 'cause you ain't nothing like you used to be. Your good thing now. Whoa, baby, you done lost your good thing now. Well, the way I used to love you, baby, honey, that's the way that I hate you now. That I hate you now. Mine damer og herrer, Mike Andersen! Så skal jeg. Kan I klare en til, mine damer og herrer? Kan I klare lidt mere blues, inden der skal ses håndbold? See what you're doing to me. Hey baby, hey baby, hey baby, can't you see what you're doing to me? Why you say you're gonna leave me, darling, but you're going back to your old time used to be. See what you're doing to me. Two jobs, bring it home on my pay. If you tell me you love me, try to do some things my way. Hey baby,
Now can't you see what you're doing to me? Why you say you're gonna leave me, darling? But you're going back to your old time used to be. When I didn't do anything wrong, so tell me, why did you leave me? Why did you leave me when I didn't do anything wrong? Now I'm taking you back home to your dad and your mom. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Kalle Mathisens World Tour! På bas, trommer, boremaskiner, alt hvad der kan kravle og gå. Alt generelt med en kropstemperatur på over 35 grader eller noget, der har haft det. Han spiller på det hele, og hvis du ikke passer på, så spiller han på dig. Ja, lige pt. Er der lidt problemer med boremaskinen på elbassen. Det er jo en sætning, vi plejer at bruge her i bandet. Jeg ser ved det meget klassiske tricks, kendt fra flere store shows verden over. Tusind tak for i aften, mine damer og herrer. Mike Andersen på bluesen i morgen, 8:15. Altså om aftenen, ellers er det svært at have the blues. Jeg hedder Simon. Tusind tak, fordi I kom og holdt ud på trods af håndboldsfolkene. Skam jer. Jeres forældre skulle skamme jer. Så for jer, mine damer og herrer. Vi ses i morgen, og Kalle synes det samme. Ha' en god aften, og velkommen til Skanderborg 2012, mine damer og herrer.